Jeg hedder Søren Vester, jeg er designer. Jeg laver fjernsyn, uddannet i rum og møbler. Og PT er rigtig meget optaget af at lave uderum, mødet mellem ude og inde, og det der med at bruge de lækre materialer på bedst mulig måde. For mig er det vigtigt, at det der bliver skabt, det skal skabes som godt håndværk. Det skal skabes ud fra en virkelig kreativ og unik idé. Og det skal skabes i fællesskab. For mig er det vigtigt, at det, der bliver bygget og lavet ude i fællesskaberne, det skal have en håndværksmæssig kvalitet. Altså, det skal laves ordentligt. Det skal være noget, man kan være bekendt. Det skal være noget, der holder i generationer. Og det skal være noget, vi kan samles om. Men det skal være der, når man ser det, så retter man ryggen og siger, det her, det er fedt. Det kan vi godt være stolte af. For mig er det vigtigt at være en del af et fællesskab. Det der med at gøre noget for andre. Det der med at lave noget sammen med andre, når man arbejder skulder ved skulder, at man kigger ud i fremtiden og skaber noget sammen. Det giver en varme, det giver en sammenhæng, og det giver en tro på, at det sted, man er, er et godt sted. Og det er man selv med til at skabe. Det gælder bare om at tage det første skridt. Det er vigtigt at have fokus på det gode håndværk, og at det er ordentlige materialer, der bliver brugt. Fordi så holder det gennem generationer. Det, vi skaber ude i det fælles rum, det skal kunne holde til at blive brugt. Og det skal kunne holde til, at det står i vind og vejr og i generationer, eller hvad det nu skal kunne. Men det er bare vigtigt, at det ikke bare bliver en quick fix løsning. Vi ved godt, hvem det er, der laver det gode håndværk, når at man snakker med dem. Det er der, hvor man får et ærligt svar. Det er der, hvor man siger, nej, det der, det kan ikke lade sig gøre. Det der, det er det, man gør, og det der, det er den rigtige pris. Sådan er. Altså, man bliver bare nødt til at læne sig op af folk med viden. Og det gælder om at samle så meget viden som overhovedet muligt. Det gælder at undersøge til bunds, hvad er der af muligheder her. Fordi det er også der, man kommer ind og leger med designet. Kan man gøre noget? Hvordan kan vi forbedre det? Altså, blive ved med at holde sin idé i kog. Det er vigtigt, når jeg laver projekter, at I ikke kommer til at kvæle en god idé fra starten. Men det er også vigtigt, at der er en folkelig opbakning omkring den. Og det får man altså ved at have snakket rigtig meget om det inden i jeres område. Så I ligesom er sikre på, at det er det her, vi vil. Og så må demokratiet jo regere. Altså er der mange, der er imod, jamen, så skal man nok ikke gøre det. Men man kan også forvente at dreje og få afpudset ideen og virkelig få det fintunet, at det er det her, der kan noget. Så at den kan komme op og flyve, så at når at der er klar til at blive bygget, så er der mange hænder til at løfte. Jo mere simpelt man kan gøre det, man plejer at sige, at altså, en rigtig god idé, den kan pisses i sneen på en handkop cola. Samtidig skal man have to. Men når man gør det så simpelt som muligt og bruger så få materialer som muligt, på den måde laver, altså på den måde bliver det bæredygtigt, på den måde bliver det lavet ordentligt, på den måde har man lettere ved at skabe det gode produkt. Har man et projekt, så skal man tage og se i underværkets retning. Altså, og det er selv om du er et ung menneske, der aldrig nogensinde har siddet i forening før at lave noget, altså spørg efter hjælp. Spørg underværker, om det er, hvad man kan gøre. Altså, kan man komme i betragtning? Fordi at der er tit en tendens med, at det er tårnskold soldater, dem, der har siddet med det i mange år, der er vant til at lave projekter, at der ved man ligesom, hvad der er, der skal til, og man rykker, og der flyver. Men vi har brug for, at dig, der sidder med den gode, unikke idé, der er en, der siger, hey, kunne det egentlig ikke være meget sjovt? Kom med det. Prøv. Altså, det kan aldrig gå, hvad er en helt galt. Og så må man tage den derfra. Men der skal forsøges.